Så går vi til udadrotation i rotatorkoppen, hvor vi tager den midterste, holder albuen inde, laver en udadrotation her, uden at vride i skuldrene. Vi skal ikke skyde vores bryst fremad. Vi holder albuen inde, kan eventuelt bruge den anden hånd til at støtte med. Kør stille og roligt. Det er den letteste udgave, den her. Vi bestemmer selv, hvor langt vi kommer ud. Du må ikke gøre mere ondt bagefter. Et alternativ, hvis vi skal have den lidt sværere, er at tage den nederste, og så sætter vi skulderen op og kører en rotation her, hvor der stadigvæk er fokus på, at vi drejer omkring vores albue. Det vil sige, at vi skal undgå, at der kommer alt for meget svingninger her, men vi roterer med skuldrene nede omkring egen akse.